Øjnene og lade ørerne dvæle på radioen har altid været en yndet dansk beskæftigelse. Fantasien dannede billederne, radioteatret eller fiskerinoteaterne tonede ud gennem højtalerne. Siden dengang har radio-tv-kæden Ekspert været med i billedet. Vi foreslår her et Sony 25-tommers farvefjernsyn i stereo til kun 6.995 kroner. Eller dette Panasonic videoapparat til kun 3.295 kroner. Og sådan er det hele vejen igennem. Det er jo ikke hvert år, en ekspert fylder 30. Træd indenfor! Når min cirkusdirektør byder velkommen i manegen, viser mine små akrobater flyvende numre og fantastiske tryllerier. Og den modige domtør tæmmer sine vilde dyr. Men hvad tror de mon, der sker, når jeg bringer Toffifee ind i lejen? Så er det mig, der er det store nummer. Toffifee, det er chokolade med hasselnød i blød karamel og nougat-creme. Det er så sjovt med Toffifee, så sjovt med Toffifee. Her er printeren, der opfylder alle behov. Fra sælgerens til regnskabsmandens. De nye DeskJet 520 og 560C-printere fra Hewlett-Packard. Til alle de roller, du spiller i virksomheden. Ja, ja, værsgo. I pauserne skal børnene have noget fornuftigt at spise. Og noget af det bedste, du kan give dem, er Kindermælkesnitte, lavet af hvedemel, æg, smør, sukker, honning og frem for alt sødmælk. Kindermælkesnitte er den lille, lette og righoldige mælkebid, som børnene elsker. Kindermælkesnitte finder du og opbevarer på køl ved siden af mælken. Skal du konfirmere, Ingemann? Hvad er det? Det, Ingemann? Hvordan er det der? Du klæder ud i dag. Sig mig, du har da gerne noget penge. Jeg har en hemmelighed. Gå i banken efter påske og hør hemmeligheden. Eller ring gratis på 800-12345. Nu. Hvad kan du da rulle sig til? Til det? Nej. Så vil jeg ud, at der med sig. Den nye Flymo Garden Vac kan både blæse og suge. Den samler alt muligt affald op fra alt mulige og umulige steder, så du slipper for at gøre det selv. Flymo Garden Vac. Så let, at du tror, haven giver en hånd med. Der er forskel på bilister. Nogle kører ikke så godt. De laver buler i bilerne. Andre kører vældig godt. De laver ingen buler. De hører til eliten. Og hvorfor skulle de dog betale for de andres buler? Næh, derfor har de en ganske særlig billig bilforsikring i Klub 30. Og det er vel rimeligt nok. Dirch Passer spiller viseverden Alf, der med snille og godt humør holder sammen på opgangens beboere. Beboerne er meget forskellige, men finder alligevel på at købe en gård på landet. Tilbage til naturen og støv for alle pengene.